Skål. Skål. Velkommen til en ny vlog på vores kanal. Vi har fået de her nye glas i julegave, og nu skal vi smage, hvordan den her iskaffe smager i de her nye glas. Okay, den smager meget bedre i de her glas. Ja, gør den ikke? No. Vil du række mig min ostemad? Knækbrød med ost, iskaffe i cocktailglas. Det er ikke cocktailglas, Mika. Hvad er det så? Det er vandglas. Det er det, som man lærer drinks i. Skriv om det er vandglas eller cocktailglas ned i kommentaren. Det er så meget overhovedet ikke handle om de der glas i den her video. Vi skal hygge, som altid. Og så skal vi også lave en mega sjov leg senere, som er ret kendt på TikTok. Den omhandler nogle kuglepinde, faktisk også et glas. Og med den leg kan man altså ende i nogle rigtig sjove og dumme situationer, hvor man måske skylder hinanden nogle ting. Så det glæder mig til, at du skal købe mig en masse ting. Hvorfor sidder jeg sådan her? Jeg sidder også sådan her hele tiden. Udover at vi skal lege en leg, så skal vi selvfølgelig også bare lave en masse andre ting. Vi skal til København lige om lidt. Vi har en pakke, vi skal hente, som er meget spændende. Men altså, godmorgen. God søndag. Lad mig når du ser den her video. Jasmin er meget stolt over hendes eyeliner. Må vi se? Hvad synes I? Er den overhovedet lige? Jeg synes, den er meget smuk. Det bliver så dårligt! Er jeg din rotte lige pludselig? Det blev en meget værre TikTok, end jeg troede. Følg mig på TikTok. Jeg vil gerne prøve at lægge TikToks op igen. Mika Schulz. Åh, så kan jeg også lige følge mig. Nej, jeg hedder Jasmin Deselin. Du lægger TikToks op hver dag. Ja, det er derfor, de skal følge mig jo. Cause baby, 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 when you touch me like this, and you hold me like that, to know I'm here. Skal vi stille op i X-Factor? Ja. Kunne det være sjovt, hvis vi stillede op i X-Factor på et tidspunkt? Helt godt og grueligt for sjov. På det gør man ikke. Jeg gider ikke at spille Blackmans tid, men stille ikke op for sjov. Vi stiller op seriøst, og så synger vi. Baby, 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 when you touch me like this, and you hold me like that. Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi er nu ankommet til kontoret. I København. Emily er allerede mødt ind på kontoret, Mikas søster. Og hun har fået farvet hår, så vi skal op og se, hvordan det er blevet. Hej, girl! Hvor er du så? Tak. Wow. Sikke noget hår, Emily. Det er flot. Hvad synes I derude? Nu har vi fået pokeball. Fra Oli Oli. Det er bare lækkert. Ja, det er mega. Jeg kan ikke åbne den her. Smager det godt, Emma? Virkelig lækkert. Jeg tror, sushi og poke, det er min livret. Vi er taget ud på en tur. Vi leder efter en bygning, som vi skal ind i, for at prøve nogle forskellige ting. I kan se mere, når vi kommer ind. Ja. Vi fandt bygningen. Vi har lige været rundt og blevet præsenteret for alle de nye produkter og brands. Vi er hos noget, der hedder Pullham eller Polham, og det er et PR-bureau, som har en masse forskellige lækre brands. Så kan man lige sådan pikke lidt ud og prøve nogle ting af, reklamere for det. Det er super lækkert. Vi kan lige sådan vise jer nogle af de ting, vi får med hjem. Så kom vi ud, og vi har fået en masse pakker. Det er bare juleaften igen, hva'? Hvis I undrer jer over, at jeg sidder her, og jeg får taget billeder til Instagram. Jasmin kan godt lide det her sted. Hun synes, det er rigtig flot. Det er meget flot. Det er da også bare flot, hva'? Nu skal vi hjem. Hallo. Vi skal hjem. Så. Mand, scheisse de tunge, de har på sig. Jeg holder jo kameraet, så du bliver nødt til at bære. Åh, det er så hårdt. Åh, Baloo bliver glad for at se os. Ja. Nej, der er en pakke. Baloo! Baloo! Hvad sker der lige? Hvad laver du? Hvorfor sidder du derovre? Kom her! Baloo, hvad laver du? Hej Baloo! Nu er du glad igen, hva'? Vi fandt simpelthen ud af, at han skulle tisse så meget, at han rystede. Han har også været alene hele dagen. Det er så ja, det er sødt for ham, ikke også? Yeah. Hej Julian! Hej mor, eller hej far, Mika! Julian, hvorfor har du besøgt os? Jeg har besøgt jer, fordi at I har lovet mig noget. Hvad har vi lovet dig? Det lyder meget at medvirke i en video, jeg skal lave, men som ikke er til YouTube. Bare rolig, Julian er ikke YouTuber. Han er bare studerende på Journalisthøjskolen og skal lave noget interview med os til en opgave. Er det ikke sådan, hva'? Jo. Okay, nu sidder vi her. Julian, han er stadig bag kameraet med sit kamera, fordi at han lige er i gang med noget til sin opgave. Sig lige hej, Julian. Hej. Hvad er grunden til, at vi sidder her, Jasmin? Vi har jo været ude og hente en pakke lidt tidligere i dag med nogle nye ting, vi har fået hjem til at beskytte vores mobil. Woohoo! Det har Mika i hvert fald brug for, som I nok kan fornemme. Han har nemlig smadret sin mobil, fordi han ikke havde et panserglaskover på. Som I nok kan se, så er den her video lavet i samarbejde med Panserglas. Vi er sindssygt glade for Panserglas. Vi har altid et skærmbeskyttende Panserglas på, fordi vi ikke er særlig gode til at passe på vores mobil. Som I kan se her. Altså, jeg smadrer min mobil hele tiden. Så det ville være rigtig dyrt, hvis jeg hele tiden skulle have skiftet min skærm. Det er bare smart. Inden vi lige kommer alt for godt i gang med at vise de ting, vi har fået hjem, har vi også en rabatkode, hvor I kan få 25% rabat plus fri fragt. Rabatkoden, det står her over skærmen, PZJASMIKA25. Ellers har vi også et link i beskrivelsen, så I kan tjekke produkterne ud. Skal vi lige vise, hvad vi har fået hjem? Det synes jeg da helt klart, vi skal, Mika. Den her, en spray fra Panserglas, og den er altså smart. Det er sådan en antibakteriel spray, som man kan bruge på sin mobil, sin computer, sit kamera. Vi kan bruge det på kameraet. Kom så.
Den er ny, så den skal lige. Sådan der er du. Det tror jeg lige, vi tager af her. Som I kan se, så filmer vores kamera meget før end før nu, på grund af den her spray. I kan også bruge den til jeres iPhone, den renser både og er antibakteriel. Så har jeg altså fået sindssygt mange covers hjem. De her covers er virkelig gode. Wow, de er fede. Ja, de er virkelig nice. De har lavet sådan nogle i mange forskellige farver. Vi har en i rød, en i blå, en i grøn. Og så har vi også den her i lilla, og den kan Blue meget godt lide. Blue elsker jo lilla, ikke? Det er en yndlingsfarve, faktisk. Udover de covers, Jasmin lige viste, så har vi altså også de her, som allerede er på vores mobil. Du har sådan en clear case. Og jeg elsker det her, fordi så kan man se sådan farven på ens mobil. Jeg har også noget clear case med en blå ramme. Så har vi simpelthen også alle de her panserglas, som beskytter din skærm. Og som I kan se, så er det altså forskellige designs, forskellige snit i glasset. Du kan vælge den, du helst vil have. Man kan altså også få med camslider, så du kan føle, at du har lidt mere privatliv. Så det er simpelthen de her produkter, vi har fået hjem. Hvis I tjekker linket i beskrivelsen, så er der altså mange flere produkter at se på. Og I kan jo få de her 25% rabat plus fri fragt med koden PZJASMIA25A. Så gør det, hvis I har lyst til det, og ja. Videre i vloggen. Videre i vloggen. Videre i vloggen. Julian, han står bare derovre. Filmer os, imens vi laver alt det her. Så spørgsmålet er, hvorfor tror I, at der er så mange, der følger jer? Jeg havde regnet med det. Det ved jeg, det tror jeg ikke, det vil, hvis jeg ville. Det startede med, at ens venner følger med, ja. Og lige pludselig så spreder det sig til, at det er mennesker, man ikke kender. Jeg føler, vi er meget gode til sådan at være menneskelige, og kommer vi ikke lige op og træner, fordi vi ikke magter det. Eller spiser meget usundt. Vi prøver sådan med, måske med små bidder at opdrage lidt. Vi vil i hvert fald gerne have, at vi sådan siger nogle rigtige ting. Og jeg tror bare, det ligger dybt i os, fordi vi også har gjort det i så mange år. Vi ved, hvad vi skal sige, og vi ved, hvad vi ikke lige skal snakke om. Så er det blevet tid til aftensmart. Woo! Julian, han er gået udenfor, fordi at han vil filme os ind. Så vi lader os lige som om, vi snakker her, imens Julian han filmer os. Vi lader jo ikke som om, vi snakker. Nej, vi snakker rent faktisk. Ja. Hvad skal vi have taften på? Cremet, perle, couscous. Ej, jeg glæder mig så meget, jeg er så sulten. Jamen, så får vi det lavet om 3, 2, 1. Hvor er det lækkert, det der, mand! Her er maden med bacon. Kan I godt lide bacon? Jeg elsker bacon. Nu er det simpelthen blevet tid til noget, vi har fundet på, vi skal gøre i dag. Noget af det fedeste, vi nogensinde har prøvet. 100%. Vi kalder den. Kuglepinden i glasset. Jeg har nok set den her trend før, at andre YouTubere har lavet den. Man siger simpelthen, Jasmin skal gøre dit og dat, hvis jeg rammer den her kuglepind i glasset. Så kaster man, og hvis den så rammer en, skal du gøre det. Vi har hver især skrevet en liste af forskellige ting. Vi har 3 forsøg til hver ting, fordi det er jo rimelig svært at ramme i, ikke også? Skal jeg bare starte? Ja, du starter. Inden vi starter, så smid et like på videoen. Gør det nu! Vi venter. Meget spændt. Har du gjort det? Har du gjort det? Nu gør vi det, og det skal nok blive super sjovt. Jeg er skrevet den hele tiden. Jeg er så bange lige nu. Hvis jeg rammer kuglepinden i glasset, skal Jasmin købe mig en PS5. Ej, hvad er det for nogle dyre ting, du har? Er vi klar? Det var lidt for tæt, faktisk. Nu skal jeg have den PS5, og det er lige nu. Hvis en af de her kuglepind rammer i glas, skal du bestille et item til mig fra Asos. Du må helt selv bestemme, hvilket. Hvad er det? Bare et stykke tøj, eller hvad? Bare et stykke tøj til mig. Okay. Det var dårligt kastet. Hvorfor ramte jeg ikke engang glasset? Hvis jeg rammer i, skal Jasmin tage opvasken og køkkenet. Altså, vi har lige spist aftensmad. Du skal ordne køkkenet og tage opvasken. Ja. Åh, vil du få et chok? Ej, du er simpelthen for god. Det kan jeg slet ikke overskue. Ej! Jeg må spise slik, selvom det er hverdag, men du må ikke. Resten af året, eller hvad? I dag. Det er sjovt. Hvis jeg rammer i nu, så skal vi have pizza i morgen. Okay. Men jeg kan godt alligevel være frisk på pizza i morgen. Vi kan godt alligevel. Mika skal give mig 15 minutters massage. Forlige, du skal simpelthen ikke sidde. Den vil have ramt i. Der er jo ingen af os, der rammer. Det gør de aldrig i den her trend, gør de? Det er sjældent i hvert fald. Jeg føler bare, at vi har et dårligt glas. Okay. Jeg har en dårlig kuglepinde. Jamen, så kan jeg jo sige den næste, jeg har på listen. Jasmin skal give mig 30 minutters massage. Nej! Jo. Har du den? Det var det, jeg skrev. 30 minutter. 30 år. Tænk på mine hænder, det kan de ikke. Det var alt for tæt på. Kan vi lige se Baloo's reaktion i lidt slow? Det var godt, Baloo. Hvad sker der? Det næste er lidt slemt for dig, okay? Du skal have vokset dit ben. I hvert fald lidt af det. Jeg er så dårlig. Okay. Ingen voksben til mig. Jeg kan stadig beholde alle mine flotte hår her. Hvis jeg rammer nu, så skal vi til Paris i en weekend inden for de næste par måneder. Okay. Det var dårligt. Vi skal lave en TikTok, og jeg bestemmer hvilken. Det kan ende galt, det her. Hvis jeg rammer i, må jeg købe et nyt keyboard. Altså, det er nogle dyre ønsker, du har på den der liste. Tja, hvad kan man sige, altså? Vi har brug for et nyt keyboard. Gjorde du også sådan lige dit øre? Nej. Yes. Jeg/vi skal prøve at blive gravide fra i dag af. Det er du ikke for at skrive!
Please, ikke ramme. Jeg skal ikke have børn nu. Hvis jeg rammer en nu, så skal Jasmin lufte Baloo resten af ugen. Det er mandag i dag. Er det tirsdag eller mandag? Det er tirsdag. Det er tirsdag, okay. Det rammer lige ind i linsen, jeg græder. Så det vil sige, at du skal lufte ham resten af ugen? Nej. Vi skal gå live på min Instagram. Desværre. Hvis jeg rammer ind nu, så skal Jasmin købe mig en ny skærm til min computer. Du udnytter lidt den her. Jeg udnytter den sådan lidt til, at jeg har brug for nogle nye ting. Det er virkelig dårligt. Okay, den sidste, Mika, det er, at du skal købe en Gucci-taske til mig. Det ain't gonna happen. Kan vi lige få den i slow-mo? Okay. Er du klar? Ja. Vi gør det, hvis jeg rammer en nu. Hvis jeg rammer en nu, så køber vi en Tesla, inden året er omme. Vi har ikke engang penge til Tesla. Så skal du spare op til Tesla. Vi bliver nødt til lige at finde på nogle nye og finde en anden kop. Det her går ikke. Hvad er din idé, Mika? Er vi klar til en upgrade? Vi fjerner den her, og så siger vi 1, 2, 3. Det er jo beerpong, vi er ude i. Ja. Yeah. Så er der lidt større chance for at ramme. Hvis jeg rammer i, skal du ringe til Morten Mønster og sige, at du elsker ham. Er du klar? De vælter alt for nemt. Så lader vi dem lige om til glas, fordi kopperne dit vælter. Nej! Ej, shit, undskyld, det var bordet. Jamen det er jo sjovt, fordi den næste jeg har, det er også noget med at ringe. Hvis jeg rammer i nu, så skal du ringe til min lille søster Emily og fortælle hende, at du simpelthen bliver nødt til at fyre hende. Ej, den er ond. Okay, jeg lader den også lige om lige nu. Jeg havde faktisk tænkt mig at sige, at du skulle ringe til hende og sige, at du var gravid. Det gør du. Det har jeg næsten mere lyst, men hun kommer ikke til at tro på det. Jo. Du skal bare være seriøs, og du skal lige køre den lidt ud. Mika, du skal spise en pæk. Yes! Bedste, der rammer i. Har vi overhovedet pickles? Yeah. Er det ikke sådan mega gamle nogen? Jo. Det der stod i vores køleskab, siden vi lavede ASMR-video. Du skal spise en hel pickle. Nej, ikke jo. Den hele. Jo. Jeg kan ikke sluge det her. Ej, Mika! Nej, Mika! Du skal spise den hele! Så slemt er det bare overhovedet. Jeg mener det! Mika, du brækker dig ikke. Nej, Mika, ikke ud på gulvet. Nej, Mika, ikke ud på... Nej! Åh, jeg sidder lige... Sådan der. Nej, Mika. Pickles smager godt. Nej. Hvis jeg rammer i, kan du spise en skefuld hundemad. Du har lige lavet den der. Overhovedet ikke. Mia, det kan man ikke. Hvis jeg kan spise en pickle, kan du også spise hundemad. Nej, lad os lave den om til en pickle. Du må lige bide det i dig. Lad os lige så én bid hundemad. Nej, du tager en lille skefuld, og du prøver at tygge. Jeg kaster nu. Jeg prøver at tygge på det. Please, ikke ramme i. Ikke ramme i. Jeg skal ikke have det. Er du klar? Jeg gør det. Yes! Vi skal beholde en af Baloos valpe, når Baloo og Coco forhåbentlig får valpe, okay? Jeg er så til Jasmin, jeg gider have en hund efter Baloo, men jeg elsker Baloo. Jeg skal altså have hunden resten af mig. Det er samtidig med Baloo. Ja, jeg forstår, hvad du mener. Virkelig dårligt. Okay. Den sidste her, du skal ikke være bange for den. Hvis jeg rammer i, så må jeg bestemme destinationen for vores næste rejse. Okay. Jeg står for flybilletter, jeg står for hotel, jeg står for lokationen. Det tør jeg ikke. Så må vi blokke det, hvis vi... Tak fordi I så med. Hej hej. Jeg er træt nu. Og I ved, hvad det betyder, når Jasmin siger, hun er træt. Klokken er 11:45. Vi skal i seng. Vi håber super meget, I nød at se med i den her vlog. Det var altså en sjov lille leg, vi fik lavet os der. Det fæsen, vi ramte flere i. Ja, det var lidt fæsen, vi ramte en i, og det var, jeg skulle spise en pickle. Det kan være, vi skal gøre det igen, hvis I godt kunne lide den video. Like den video, hvis I kunne lide det. Og ellers så skriv i kommentaren, hvis vi skal prøve at gøre noget lignende. Hej! Hej hej! Ha' det godt!